Brødrene Meyer og Jakob Bing var succesrige og solide forretningsmænd, hvis navne selv i dag står malet på noget så skrøbeligt som porcelæn. Deres far, Heimann Jakob Bing, rejste til København i 1799 og oprettede sammen med sin svoger landets første jødiske skole. Han ligger begravet i grav G610. I 1820 etablerede Heimann Jakob Bing en bog- og papirhandel, hvor hans ældste søn, Meyer Hermann Bing, allerede som ung kom til at arbejde. I 1838 blev Meyer Hermann Bing optaget som medejer af forretningen, som nu fik navnet H.J. Bing og søn, og var byens største papir- og kunsthandel. I 1844 døde faren, hvorefter de to brødre i fællesskab overtog forretningen. H.J. Bing og søn drev også forlagsvirksomhed og udgav blandt andet udsøgte udgaver af Bibelen og også mange andre værker. De to brødre var gift med de to søstre, Eva og Henriette, og bestilte en oversættelse af Heinrich Hoffmanns Struvelpeter af deres svoger Simon Levin Simonsen. I Simonsens danske oversættelse tilføjede han også tre egne historier i det, der blev den store Bastian. Den er solgt i over 300.000 eksemplarer på dansk. Simon Levin Simonsen ligger begravet i grav J17-4. Men i 1852 fik Meyer og Jakob Bing besøg af Frederik Wilhelm Grøndahl, som var figurmager og udlært på den kongelige porcelænsfabrik. Han var dog raget uklar med fabrikken og foreslog nu de to driftige forretningsfolk i fællesskab at oprette en ny porcelænsfabrik. Grøndahl skulle bidrage med sin ekspertise, mens brødrene Bing skulle bidrage med penge og købmandskab. Den 4. januar 1853 skrev brødrene Bing kontrakt med Grøndahl, og porcelænfabrikken Bing og Grøndahl var en realitet. I april samme år var der rejsegilde i landlige omgivelser på Vesterbrogade. Og kort efter fik brødrene Bing tilladelse af Indrigsministeriet til at besøge den kongelige porcelænfabrik for at se på konstruktionen af ovne og indhente andre oplysninger. Det var et eksempel på effekten af den helt nye grundlov i 1849, og dens fordele for den frie konkurrence. Bing og Grøndahl fremstillede i starten figurer i biskvit, som er uglaseret hvidt porcelæn. Men brødrene Bing indså hurtigt, at Bing og Grøndahl også var nødt til at producere glaseret porcelæn for at skabe en sund forretning, og så satte de gang i produktionen af kopper, tallerkener, vaser og senere juleplatter. Frederik Grøndahl døde allerede i 1856, men brødrene Bing kunne trække på yngre medarbejdere til at drive den kunstneriske del af fabrikken videre. Og den blev hurtigt et eksempel på den nye tids industri. I 1885 overtog Jakob Hermann Bings søn Harald Bing ejerskabet af fabrikken, som 10 år senere blev et aktieselskab, men fortsat drevet af familien i mange generationer. Blandt mange produkter fra Bing og Grøndahl kan især nævnes mågestellet, som i 1950'erne fik prædikatet Danmarks nationalstel.
og så de berømte juleplader, som var verdens første ved udgivelsen. I 1987 fusionerede Bing og Grøndahl med konkurrenten Den Kongelige Porcelænfabrik under navnet Royal Copenhagen. Meyer Hermann Bing var ved siden af sit forretningsvirke også medlem af Borgerrepræsentationen og Folketinget og direktør for de to jødiske skoler, Friskolen for Drengebørn og Karolineskolen. Hans søn, Jakob Martin Bing, overtog H.J. Bing og søn, mens en anden søn var redaktør Hermann Bing, som brugte en del af sin arv fra faren til at stifte dagbladet Politikken sammen med Viggo Hørup og Edvard Brandes. Meyer Hermann Bing ligger begravet ved siden af sin hustru Eva og ved siden af sin bror Jakob Hermann Bing, som ligger side om side med sin hustru Henriette. Det er gravene MB 89 og MB 90.